skal bare være Jan. Først og fremmest tillykke med debuten i Hobro-trøjen. Hvordan var det? Jamen, det var selvfølgelig fantastisk efter min skade, så det har set frem til. Så det var dejligt. Så spiller vi 0-0 mod HB Køge på hjemmebane. Vi er ret dominerende i kampen. Du kommer ind fra bænken. Hvordan var det at komme ind? Det var selvfølgelig en svær kamp at komme ind til, når de står så dybt. Men jo, vi prøver at score, men når vi så ikke kan score, så er det dejligt at spille 0-0. Det virker ikke til, at HB Køge vil ret meget frem af banen. Hvordan var det at spille mod? Det er jo selvfølgelig irriterende, at de ikke vil mere end det. Men til gengæld så er det også fint for os. Altså, hvis vi ikke kan score, så vi spiller 0-0, så er det super. Men alligevel, det var også der havde de fleste chancer. Hvor frustrerende var det, at der ikke lige blev puttet en enkelt ind? Det er jo altid lidt irriterende, når man ikke kan score. Men som sagt, altså, det er jo fodbold. Altså, nogle gange så kan man ikke score, og så er det super fedt, at man ikke selv lukker nogen mål ind. Så trods alt stadigvæk positive ting at tage med for kampen? Helt klart. Vi spiller en fin kamp. Vi kan bare ikke score lige den her kamp, og det gør vi så næste uge. Så alt i alt mest tilfreds med at få et enkelt point med og clean sheet? Ja, det er vi. Tak skal du have.